BOKO inviterer til sikringsdagen i september og oktober, hvor vi kan byde på et helt særligt program for arkitekter og bygningskonstruktører. På sikringsdagen præsenterer vi i år vores nye BIM-kompatible specifikationsværktøj, ASA ABLOY Openings Studio, der er skabt til at gøre hverdagen lettere for dig. Med ASA ABLOY Openings Studio kan du hurtigt og nemt oprette komplette specifikationer af låse og tilhørende beslag. Mød os på sikringsdagen i en by nær dig og hør meget mere om de spændende muligheder, du i fremtiden kan få med ASA ABLOY Openings Studio. Vi glæder os til at se dig til sikringsdagen. Tilmeld dig på roko.dk.